Jeg kunne godt tænke mig at blive udskrevet. Nå. Nå, hvorfor lige pludselig nu? Det er ikke lige pludselig. Jeg har klaget over de sidste 3 år. Ja, men har du Jeg klaget er over? 4. Har du klaget over det for nylig? Ja. Altså, du har gerne blivet udskrevet, hvis du ikke klaget over, at du ikke blev udskrevet, vel? Nej, fordi jeg får så meget medicin, så det ikke er muligt for mig. I det store hele, Jeff, altså så er det op til dig, hvor meget frihed og sådan noget, du skal have, ikke? Altså, er det op til mig? Ja, hvorfor medicin. skriver jeg mig ikke bare? Nej, jeg det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Fordi jeg siger, at jeg skal arbejde for jer. Medicinen kan du ikke komme til at bestemme, Jeff, men hvis du overholder nogle aftaler, så kan du faktisk få en hel masse frihed. Aftaler? Hvad fanden har jeg gjort de sidste? Jeg har været her 4 år og holder. Det er faktisk ikke ret mange krav andet end medicinen, vi har, vel? Jeg vil ikke have medicin, Nej, fordi jeg har ikke brug for derfor, det går galt. Jeg har ikke brug for den. Det går ikke galt. Jeg har ikke lavet noget i 6 år. Du har slået 2 af dine luder ihjel. Nå. Det gør der rygter om her på afdelingen. Vi sætter nogle grænser, hvis det er for småt. Jeg mine penge, når resten af PK'erne her på afdelingen får hver en krone. Du er økonomisk umyndiggjort, så vi har dommeren i ryggen til at gøre det. Du stjæler mine penge, skal du sige. Jeg stjæler ikke nogen penge. Men I er helt vildt, når jeg kommer altså med dommeren. Og umyndiggør mig på grund af skattepension. Min mormor, hun var polsk prinsesse. Og min oldemor og oldefar var baronesse og hertug. Og min mormor, hun er død. Altså, der var ingen arv eller noget. Hvad får du i dom? Hvad? Hvad får du i dom? Ja, det ved jeg. Jeg regner med at få en behandlingsdom, ikke? Det er den, du har i forvejen, ikke? Jo, jeg har en behandlingsdom nu, ikke? Ja. Og hvad er det, du frygter? Ja, det er en anbringelsesdom, ikke? Det vil jeg helst ikke have, du. Du skal være hernede i 4 år, du, og så går måske 2-3 år på en... Efter det, så var jeg 2-3 år på en behandlingsdom, ikke? Ja. Så er jeg lige så godt søge ind i spillet, ikke? Og så være de der 2 og 3 år, så jeg får for det, ikke? Hvordan står selve sagen, altså de der bankrøverier? Har de godt fat i dig, eller er det klart til retten nu? Ja, for min sag er det ikke, fordi jeg har... Der er nogen, der har snakket, ikke? Og så har jeg så lavet lidt om for forklaringerne, ikke? Og så har de snakket igen, ikke? Og altså, der er næsten ikke noget at gøre, vel? Jo, jeg kan trække det i langdrag, ikke? Men jeg vil blive knaldet for det alligevel, ikke? Så vær skub til mig. Det gør jeg da også, men du skal ikke stå og skubbe til mig. Så går der med jer. Nej, går der med jer. De står alle 4 og bombarderer mig mod Friborgen. Friborgen er syg, mand. Så prøv at falde ned. Der er nogle gange, man ikke kan klare mere med det, Friborg. Det var noget sådan en som Anton, han er psykotisk, han begynder at tale til sådan en som mig, mand. Jeg har ikke gjort ham i skid, mand. Jeg prøver bare at hjælpe ham for at klare noget, der er logisk, mand. Så står der og spiller grim over for mig, mand. Og det var helt med vilje, mand. Jeg gerne lige det spark over skinbenet, fordi han er dum svin. Jeg skal sgu ikke bestemme, at jeg skal skride og gå ud af stuen og alt muligt, hvad der sviner mig til, mand. Fordi jeg snakker til ham, at jeg prøver at hjælpe ham, mand. Det kan han ikke fatte, fordi han kun har sig selv og om sig selv og med sig selv og til sig selv og af sig selv hele tiden. Og han kan fandme skidt, han er ikke ved vågne op, mand. Han har kun noget musik, mand. Så man kan en skid med det, han kan ikke fatte en skid med noget med musik eller mekanik eller noget. Han har ikke et skidt begreb eller forstand. Så det er bare at være med at gå ned i byen. Så er godt et Friborg. I en lille kælling. Du kan godt åbne min stue. Det skulle være åben. Nej, den er låst, han har selv bedt om det. Nå, vi kan da være med at komme herind. Det skal være alene. Jeg må ikke være sammen med nogen, fordi jeg skal være til mig selv. Hvor er han? Hvad er I ude på? Er I ude på et eller andet? Er I ude på et eller andet magtdemonstration? Skal du bevise et eller andet i Friborg? Man tager at gå på pension, man. Du er unødvendig her, mand. Du bliver ej, fordi du sagde, at jeg ikke skulle ned i byen og alt muligt så og så videre, mand. Du er nede i kælling. Du skal selv tage noget medicin. Så er også jul her. Så er selvfølgelig radiosender. Og så er selvfølgelig der, hvor båndet kører. Der, hvor båndet er. Anton, hvad er det for et maskine, du har lavet? Det er en båndoptager.
Det er en 5-kanals båndoptager, som så skifter fra kanal til kanal til kanal. Hurtigere end den ene kanal, og stadigvæk på den samme kanal. Så altså går 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Hvis Røse. Hvor længe har du været her på afdelingen? Jeg har været her i 2-3 år. 2-3 år, tror jeg. Så er det 2-3 år. Ho, ho, ho. Open up your door. I'm Santa Claus, and guess what's up? I got something to show. I come to bring you some Christmas spirit. I got a big bag now. Guess what's in it? Some for the witch and some for the poor. So Merry Christmas and ho ho ho. Hey man, yo, ho ho ho. Merry Christmas, my food. I'ma tell you what's in it. With it, do them so-called treat that allergy. It ain't nothing but a thing of a pole to me. Hey man, you talk about a tree, it makes me wonder because I never have to put anything on there. If I ever did log up and get a trip, there was never anything on the here for me. Hey man, I don't know what you're talking about. Du sidder i surrogatsfængslet hernede, ikke? Jo. Hvad er det? Du sidder og venter på en dom, ikke? Jo. Som kommer hvornår? Den 25. i næste måned. Helst er en fængselsdom. Ja, altså det er for en anpræsdom og så en behandlingsdom oveni. Det giver de der 25 år der, man skal være så. Hvor mange penge drejer det sig? Hvad fik I? I det hele? Cirka 600.000. Og nu sidder du her og får 30 kroner om dagen. Ja, det kan man godt mærke. Det er en lønnedgang. Ja, det er det. Der er sgu forskel på at have de penge der, så. Men det går nok. Så har jeg jo dem, der kommer ud. Dem har de ikke fundet? Nej. Dem har jeg brugt. Du har brugt dem? Nej, jeg har sagt det. Betalt gæld, alt sådan noget. Det går hurtigt penge, når det kommer. Jeg mangler ikke noget. Det er også derfor, jeg kan ikke leve for 30 kroner om dagen, når jeg er vant til at ryge 3 fede og tage en streg til næsen en gang imellem. Så kan jeg godt se, så kan jeg ikke leve for 30 kroner. Jeg har den type, jeg har haft i sin barndom. Det bliver hissig og bliver galt. Ja, vi har snakket om det lige til men jeg er ikke farlig eller skadelig på nogen måde alligevel. Selvom I bare skulle kunne klare og høre det råd måske en gang, men det er en lukket psykiatrisk afdeling, den her jo. Med tunge drenge, der er ikke mandsafdeling, der er men vi bliver også nødt til at gøre noget ved det nogle gange, når der bliver larmet så meget, ikke? Ja, men I lader mig selv af helvede til i gang med, når I sidder og snakker, eller sidder og foretager et eller andet, eller laver noget andet. De glemmer I der, fordi altså, I skal være os alle sammen, ikke? Men I lader mig sgu da også ind imellem. Så er det en lang vej, når jeg går til min vogn her. Det kan godt være, at jeg er noget sindssygt ligesom andre, men jeg er ikke sindssyg, som overlænder erklærede mig, og psykologen derinde. Og det synes jeg fandme noget svineri, at de kan misbruge deres stillinger til at erklære mig sindssyg. Det står i mine papirer, at man bruger det imod mig. Min familie og alle mine venner, de er et stort spørgsmålstegn, mand. Hvad skulle formålet være at stige med medicin til Tony? Formålet skulle være det, at han har fået det lidt bedre af lidt medicin, og derfor kunne man godt håbe, at han fik det endnu bedre af mere medicin. Altså, jeg tror bare ikke, at Tony ændrer sig. Nej, men det troede vi heller ikke, før vi gav medicin. Jo. Nej, okay. Ja. Nogle af os. Jeg synes ikke, der skal røres ved hans medicin. Det mener jeg ikke, vel?
Og så mener jeg, at man skal tænke på, at han skal udskrives. Jamen, hvor vil du udskrive til hende, som Vi må... Jamen, han får det aldrig anderledes. Det ved du ikke. Det har ikke været prøvet med den lidt højere dosis. Så vi ved det rent faktisk. Altså, jeg kan godt forstå, at Tony er så utilfreds, som han er. Han brokker sig over alt og alle. Og det kan jeg godt forstå. Han bliver bremset i alt, hvad han spørger om og hvad han vil. Ikke? Så det kan jeg godt forstå. Hvis vi slipper ham ud, og han så laver igen, så får han bare en anbringelsesdom igen. Ja, det gør han. Det er jo det, der er lagt op til. Har vi en serumværdi på den neuroleptika, han får? Det ved jeg ikke. Og det synes jeg jo heller ikke er så afgørende. Det er ikke det afgørende, men jeg synes, det kunne være meget rart alligevel at vide. Det skulle da være, hvis... Så klæder han også over, at han skal aflægge de der 3 rene uriner. Når vi ved jo, at han er misbruger og har været det i 29 år. Ja. Og det holder du stadigvæk fast ved. At før han overhovedet må komme ud, skulle han aflægge 3 rene uriner. Det får vi aldrig, så kommer han aldrig nogensinde ud. Men så kommer man vel ud med ledsagelse? Det kommer han jo heller ikke. Altså, Hvorfor kommer man ikke ud med ledsagelse? det er jo også det, han klager over, at vi ikke har tid. Ja. Jeg synes, I er mere pessimistiske, end der trods alt er... Jeg ved da godt, jeg kender jo godt Tony, ikke? Men jeg mener, vi har da trods alt haft andre. Nu Per, han er over på R4 nu. Willy, han er på vej til plejehjem, ikke? Altså, se på, hvordan kroner har fået det den her omgang, ikke? Så... Det kan godt være, at Tony er den, der kræver mest tålmodighed i verden. Men jeg mener ikke, vi hjælper ham ved at slippe ham ud i mere. Jeg tror bare, vi forlænger hans dårlige periode. Men Vi skal ikke generalisere, men vi ser det ved de andre patienter. De lægger en negativ urinprøve, de kommer hjem og er skideskæve eller er høje amfetamin. Så inddrager vi terrænfrihed, så prøver vi igen i næste uge, så går der 14 dage. Så er den negativ, og så kører møllen igen. Og sådan har det kørt i meget lang tid. Men Tony har ikke fået den chance eller mulighed for det. Det kan du sige. Og den chance synes jeg godt, vi kan give ham. Jeg synes, jeg har forsøgt på et tidspunkt at lave nogle aftaler med dig om, at du tog til byen og kom tilbage sådan og sådan. Og sådan som jeg husker, har du ikke været særlig god til at overholde de aftaler, og så har jeg ikke været så flink til at give dig mulighed for at komme til byen. Så der står vi så. Og så har der været urinprøver, der har været med stoffer i, og så har jeg har ikke nogen urinprøver. Nej, så har du ikke lagt nogen urinprøver. Men det har du så ikke hvilet, og så har jeg sagt, jamen så kan jeg heller slet ikke noget. Og så er det så Eli og Michael siger, jamen kunne vi dog ikke prøve at aftale nogen ting i det mindste. Og jeg har så også endnu en sag, som jeg har nævnt for dig, som du blev meget vred over, og det var at foreslå dig eventuelt at stige i trilafondosis. Så der er mange ting, vi har, om så må sige, kørende, ikke? En ting ad gangen. Ja, det sidder jeg også og tænker på. Hvor skal vi starte? Der er 3 ting. Ja, skal vi starte med det med urinprøverne? Ja. Michael har overbevist mig om, at det kunne godt være en god idé at lade være at være sådan, og jeg forlanger 3 negative uriner. Men hvis der var 1 negativ urin, kunne du få noget terrænfrihed. Så vil jeg godt komme med det. Jeg skal nok lægge en urin på her nu. Ja, hvad siger du til 164 mg skillet? Nej, tak. Kan jeg anke den, hvis du vil give mig det? Hvad siger du? Hvis du har bestemt, at jeg skal have det, kan jeg så protestere anke den til patientklagenævnet. Hvis vi kommer derhen, hvor jeg siger, jamen det skal du have, så hvis du så siger nej, så har det selvfølgelig opsættende virkning, så skal vi en tur ind til patientklagenævnet. Okay, det er godt. Jeg skal ikke have det. Nej. Hvad så med 108? Nej, ja, det får jeg nu jo. Dem får du nu, ja. Og dem fortsætter du så med? Det er jeg nødt til, det har du både ret i, jo. Ja, okay. Det er svin. Jamen, har de kun givet mig ret til 108? Er du sikker på det? Nej, det ved jeg ikke. Jeg giver bare givet ret til at medicinere mig. Nå, jamen hvorfor kan vi så ikke sige, at jeg kan bruge den ret til at give dig 164? Det er det, jeg spørger om, om jeg kan anke, fordi jeg vil ikke. Altså, det protesterer jeg imod. Men altså, for dig ret, så er jeg nødt til at tage det, for jeg vil ikke i billedet, det kan slås med det eller noget. Nej, det kan jeg ikke. Men altså, jeg påråber om mine rettigheder til at undgå at få det, og jeg ikke og råber og sker på, at jeg ikke har behov for det, og jeg har ikke brug for det. Det er helt... det er fejlmedicinering at give mig sådan noget. Det røde papir. Hvad hedder det? Det er der, eller indtil videre, det er dit.
besøgsforbud. Din mor må stadigvæk godt komme, men det er mig, der skal tage kontakten. Du har stadigvæk brevkontrol. Hvad må mor ikke komme til? Jo, hun må godt komme, men det er stadigvæk mig, der skal tage kontakten med. Jeg skal ringe til en, og du er stadigvæk telefonforbud. Det er ikke, for hun kommer? Nej, når hun kommer, så må du snakke med hende. Og hun må komme. Må du nok komme ind i besøgsrummet, mor? Ja, og I må være der, og jeg skal ikke være derinde. Nej, der skal ikke være nogen der. Nej. Og så skulle du også aflægge nogle uriner. Nej, det kan jeg sgu ikke. Kan du ikke? Nej. Det er da umuligt. Det går ikke. Hvorfor går det ikke? Det er sådan noget, jeg er meget glad for selv. Jeg blander mig ikke med de andre. Jeg løber kun til mor med en rigtig medicin. For selvfølgelig at blive rask efter min sygdom. Hvor jeg har fået et lille slag her på hovedet. Og så har jeg mistet hukommelsen af, så skal jeg kunne sådan, klare mig bedre. Og så også har jeg også mistet noget af min styrke, så kunne få min styrke tilbage, fordi jeg bruger mig sådan noget som det her. Nogle små ting sådan der her. Nogle små warmænd her. Nogle små dæmser som det her. Lille warmænd. Nej, mor, kan du ikke ringe til mig i aften? Kan du ikke? Nå, okay. Vi ses i morgen så. Hvad tid er der her? Okay, det er i orden. Ja, okay. Hej, hej. Ja, du må godt komme ind. Hej, hej. Jamen, det var i orden. Jeg får nogle penge i morgen. Og det var godt, Emil. Så du sover, Jeff? Det var så behageligt. Når han vågner op, så får han et helt chok. Du vil ikke se resten af området? Der er ikke mere batteri på, desværre. Når jeg løber ud. Ser det godt ud? Jeg prøver ikke. Han gør morgen til kinesisk på. Den sidste kejser. Well, adios. I er tidligt på den i dag. Morgenfriske. Hvordan har du sovet, Pierre? Jeg har slet ikke sovet. Jo, jeg sov fra 7:30 til 7:15. 3 kvarter. Hvorfor har du ikke sovet? Jeg kunne ikke falde i søvn. Hvad har du så lavet hele natten? Jeg har kabale og drukket saftvand. Jeg tror lige, jeg har fået lavet min termokande. Jeg har fået den her af min far. Nu det viser sig, at den er utæt. Det er lidt surt, men man kommer til at vælge den på gulvlæggeren, så går det i stykker. Pierre, du kommer fra Grønland, gør du ikke? Min mor kommer fra en lille bygd uden for Angmosalik. Og min morfar, han var fanger på gammeldags manér med kajak og harpun. Og han var kendt på Østkysten. Så hørte jeg min oldefar, han var rigtig kendt på Østkysten. Rigtig storfanger. Der var gammeldags manér med kajak og harpuner. Ikke ligesom i dag, der sejler de jo rundt i joller og motorbåde.
og skyde mig rifle, ikke? Pierre, Ja. hvorfor er du egentlig her på den retspsykiatriske afdeling? Jeg lavede noget kriminelt, det vil jeg slå. Ja, der slå? Ja. Er det alvorligt? Ja. Skal vi droppe og snakke om det? Ja. Du ved godt, det er meget gamle dage. Så det, jeg havde filmet færdigt, så kom der en cowboyfilm ud bagefter. Hvordan de gjorde det, det ved jeg ikke. Har du skrevet det ned? 1000, ja. I 100 kroner. Jamen altså, hvis man så får det, så kan man lige så godt tage det. Det er i hvert fald bedre, end at ligge nede i sengen og ikke have noget som helst. Jeff, du skal også. Ja. Godt. Det var godt, hvis man ligger nede i sengen, og man ikke får medicin, og så får man ovenikøbet tilbudt medicin, så kan man jo lige så godt tage hernede. Hvordan udtaler du dit efternavn til? Halaf. Ja. Er sådan artig, den her. Sådan. Sådan mere. Ja, Emilie, i forbindelse med den her sag, der skal du lige kigge den her mappe igennem, hvor se om du kan udtage vores gerningsmand til vores forhold. Ikke? Der er min gamle værelseskammerat. Ja. Nå. Er det hernede fra? Nej, for Amager, ikke? Okay. Karsten, tror jeg, han hedder. Jeg kan ikke huske det. Verden er jo lille, hva'? De vil jo gerne have en hel masse at vide, ikke? Ja. Er sagen afsluttet nu og klar Nej. til dom? Nej, det tror jeg sgu ikke. De har fundet ud af så meget andet, ikke? Hvad er det, de har fundet ud af? Ja, de vil jo godt knalde mig for nogle mere, ikke? Hvad er det for noget? Altså, det var 4 bankrøverier, og så hvad mere? Ja, så siger de, at der måske er nogle stykker ekstra, ikke? Men det kender jeg ikke noget til, vel? Men jeg må jo tage det sådan stille og roligt. Jeg regner med, at jeg får min dom her den 25. Men det siger de, at jeg måske ikke gør alligevel, vel? Bliver det til noget, eller bliver det ikke til noget? Er det i dag eller i morgen, eller hvad? Nu er jeg blevet lovet i 1,5 time at komme ud og gå. Nu skulle jeg lukke, mand. Ja, så må du gå med mig. De gjorde ikke med mig, mand. Nu kom pengene ikke, mand. Jeg skal bare lige have færdig med så det går ikke så lang tid. Men det er også det, der har været... De begyndte klokken hele, mand. De har været til 55 minutter om det. Ja, det er længe. Og duer, der kvider, kører, der buer og så videre. Ja, nu lærer man med sin kørsel at asfaltere. Der er ikke meget fodbold på planerne mere. Det drejer sig om her. Det er fravær. Vi slinger ned ad Vestergade. Yeah. Solskin og brandglas og hjerter af celluloid. Der kommis. Han kysser sin kæreste fra skolen i solen foran en købmandsbutik med ophørsudsalg og hylderne buner med guldkorn i udvalg. For eksempel den her gamle dag, hvor respekten kommer fra. Dengang en hver fik lov at lære at dyrke haver. Nu måtte man lære en hel del om liv og lue forsigtigt, og ikke tage ned og aflyse derfor ens jordbær og så videre. Når vi sjældent gang ser igennem tog, hvad det er. Det drejer sig om her, det er fravær. Det er jo kun Så bliver den appelleret jo, ikke? Altså, det ved du, jeg appellerer den, for jeg ved, du var ret. Det er jeg sikker på. Nu synes jeg, du er lidt for hurtig. Men det tror jeg, du gør. Ikke ligesom de andre gange, jeg har været derinde. Når jeg siger torsdag næste uge, så er det kun fordi, jeg ved, at de har møder hver torsdag. Og jeg ved, at vi går i gang med erklæringen nu. Så det er ikke sikkert, vel? Okay. Så skal jeg have en udgang dertil, eller med ledsager blive kørt dertil. Det finder vi ud af, hvordan det er, ikke? Fordi først skal vi finde ud af, hvornår det bliver. Og så må vi se, hvordan med det andet, ikke?
Jo, det er Undbold. Godt. Det er gået på. Peter Gottlieb. Har du 2 minutter? Det har jeg ikke. Det drejer sig om min medicin. Nej, det har jeg ikke. For det kan ikke klares på 2 minutter. 5 minutter så. 10 minutter. Du skal snakke med Kirsten. Jeg har ikke snakket med hende i 3 uger. Jeg har bedt om det i 3 uger. Jeg har ikke snakket med hende. Nej, men det vil jeg ikke blande mig i. Hvad skal jeg gøre så? Det gælder mit liv her. Jeg går her indespærret hver dag. Kommer ud i 3 timer. Ja. Jeg har gået her 4,5 år nu. Jeg vil gerne videre. Jeg vil også gerne have noget medicin, der gavner mig. I stedet for alt det dræbermedicin her. Det er nok svært ved at finde noget, der er bedre. Hvorfor siger jeg lige død? Hvad fanden har jeg gjort? Jamen, du er jo ikke død. Nå, men det prøver jeg på at slå mig ihjel hver dag. Nej, jeg skal bare tage en cigaretten, og når de ikke er her, så vil jeg blive slået ihjel. Så er Nakila der, og hans venner oppe i gangen. Hvem kan være Kilder? Ja, okay. Det er dig, der er læser. Nu må du vide det, ikke? Nej, det ved jeg ikke, hvem det er. Okay. Jeg siger bare Kilder, fordi jeg kan ikke sige det lige nu. Fordi jeg kunne sige det til dig, når jeg var inde og snakke med dig. Så med de par under 4 år, eller hvad det skulle være. Jeg ved ikke rigtig, hvordan du skulle kunne have det bedre, end du har det her. Det er klart, at jeg ikke har det bedre, når jeg spærrer mig inde. Jeg spærrer inde i 6 år nu. For noget, jeg ikke har gjort. 8 år. Jeg er nødt til at gå. 8 år af mit liv. 2 måneder havde jeg fået dengang, så jeg Per Dahl i retten. Især jeg havde et koder i nakken og elektronik i siden. Jeg var bange for at falde over vandballen, når jeg skulle frem og tilbage. Jeg havde siddet på gangen og sagt, at jeg ville voldtage en plejer nu. Det sagde I, da jeg var i retten. Nu jeg skulle have haft 2 måneder for gang. Noget helt andet, at jeg hørte, du havde besøg i lørdags. Jeg havde besøg. Det var da dejligt. Nej, det synes jeg var det ikke det? Nej. Jeg kan godt tænke mig at snakke med mine forældre og min familie på en anden måde. Nå. End den her. Jamen var det ikke første gang i meget lang tid? Jeg har set den 4 gange i år. Sidste år, der så jeg dem 2 gange. Ja. Og så forstod jeg på Sane, at I vil prøve at lave en plan for et besøg derhjemme. Ja. Men det går for langsomt med Sane, men hun stjæler mine penge. Det kilder hele bunden, når du ikke er. Men jeg er blevet voldtaget af alle sammen. Men røvhul det sådan lidt her nu. Jeg ved det godt, men nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg nu ikke på. Det er rigtig pædagogisk. Det tror jeg ikke. Det er når vi viser min røvhul. Nej. Okay. Johnny Ingenhardt og Pjage og... Nej, det tror jeg ikke rigtig på. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg bliver bedupet hver dag med medicin. Det jeg kan godt, er, at når jeg sætter mig ned i sofaen, så ryger jeg bare tilbage. Så kan jeg sidde der en hel dag. Jeg er nødt til at gå til. Okay, godt. Hvornår var du sidst taget speed? Det var torsdag til fredags. En enkelt bane? Nej, det var med om Søren Down, ikke? Hvad mener du om Top Down? Ja, du ved godt, hvad jeg mener. Nu kan jeg ikke... Det som vi snakkede om, jeg ikke måtte, vel? Hvis du blev fandt på mig, så fik jeg fast vagt på, ikke? Sprøjten? Ja. Nogle sprøjt. Det kommer lidt bag på mig. Jamen, du spørger ikke, jeg ligger ærlighed frem. Det er også godt nok, alt, at du siger det. Men jeg har sagt til mig selv, at jeg vil ikke mere med den der. Men... Ja, selvfølgelig vil jeg godt holde helt op, ikke? Men hvis jeg skulle falde i vasken, ikke, så tager jeg den til næsen. Ikke? Jeg tager den ikke mere med den der mere. Jeg tør sgu ikke, fordi pludselig så en dag, så jogger jeg sgu ind i det samme, og så kommer jeg til at lave en forkert bevægelse med armen, det var mens den sidder i, ikke? Og så... Ligesom jeg var ved at tage derinde. Med Tony forleden. Ja, det var fordi, jeg var faldet i søvn, jeg var blevet for skæv. Jeg var sgu skæv, så jeg væltede kaffen ned over mig selv, ikke? Fordi jeg fik et chok. Jeg sad i min egen verden der, så kom du lige pludselig ind, ikke? Der havde jeg sgu ikke engang noget. Der havde jeg taget, ikke? 7:15 om morgenen? Ja, jeg har jo ikke været seng hele natten, så den har fået hele natten, mand. Jeg vil gå ned på din stue nu. Hvad? Har du en sprøjte nu? Nej, jeg har sgu ikke nogen sprøjter. Hvor er den henne? Jeg tager ikke nogen sprøjter. Du har brugt den. Ja, det er sgu smidt ud. Hvorhenne? Hvad? Hvorhenne? Ude i skraldespanden.
Men det var sidste uge, en mandag eller tirsdags. Jeg mener stadig, hvis vi ser friske stikmærker, eller vi finder sprøjter, så ryger der en fast mark på dig lige med det samme. Ja. Du har lige fået en positiv urinprøve. Ja. Hvad var der i? Ja, der var både heroin og morfin og... Nej, ikke morfin, heroin og speed og kokain. Hvordan får du det ind, Emil, her i den lukkede afdeling? Det er jo ikke noget besvær, vel? Det er jo ligesom at få det ind i benet, ikke? Der er jo ikke nogen problemer her. Det er jo bare nemmere, ikke? End i de lukkede fængsler, ikke? Jamen, hvordan kommer det rent faktisk ind? Ja, det er jo ikke mig, der tager det ind, for jeg har jo ikke noget udgang, vel? Så jeg må få andre til det, ikke? Så går jeg i gang med Pierre, og der skal jeg bruge Piergit 5 mg. Og jeg skal bruge Meleril, har der fået en 200 mg. Nogle små blå tabletter her. Og han får atropin. Og der skal vi have 0,5. Og det vil sige, at jeg skal have 2 tabletter. Hvis jeg skal fange dem. Ups, der var det. Sådan. Og så får han også lidt på Nex. Hvad fanden altså? Jeg får sgu at sige sådan noget, så skal jeg sidde her i gloen hele dagen, mand. Man snakker med sig selv, og man begynder at spekulere det og det, og kører en ned, man kan ikke komme op på medicinen, mand. Og så det samme 8 år, mand. Han er gift, hvis man prøver at... Fordi jeg ikke får mine piller om morgenen, så... sansindtrykkene bliver stærkere, og der er ikke rigtig behandling, fordi det er kun en pille, og så får man lov til at gå med sig selv. Der kommer 15 plejer ind om morgenen, og vi er 10 elever her, altså. Det er vi jo ikke, det er jer, der er elever. Sygeplejeelever og sygeplejersker og læger. Ja. Og mange forskellige uddannelser. Ja. Ja. Er du ved at forklare lidt om din medicin? Ja. Ja. Men du ved godt, du skal jo have det der. Ikke også? Jamen, så skal jeg... Jo, hvis du skal ud, så skal du. Jeg vil ikke ud, jeg bliver inde i et halvt års tid. For at bevise, at jeg kan Nej, du skal ud i det gode vejr. Nå, men altså, hvis jeg går ud nu, så får jeg ikke. Og du skal op og hente penge og handle. Ja, det må du. Altså, jeg får ikke noget at gå ud, når jeg har taget de piller, så er det kun... Så er det navnet, de efter at gå ud. Fordi så sanser jeg ikke noget. Så gør jeg bare om ved at blive kørt ned af. Jeg forstår ikke, hvorfor det er sådan her. Altså, hvad er I bange for? Vi er ikke bange for Vi er noget. bange for at blive Men vi ved, du har brug for din medicin. Gianni, han var din... Okay. Ja, det glemmer vi. Men du ved godt, til en kvart i 9, du har muligheden til en kvart i 9, ikke også? Du skal ikke have noget. Nej, men du skal ikke sige nej nu, for så kommer man til at sige nej, og så kan man ikke sige ja. Okay. Inden en kvart i 9, så kan du komme ind til mig og sige, at du vil have det, ikke? Okay. Og så kan du gå ud og hente dine penge og handle. Og godt? Ja. Ja, der skal ske så meget i formiddag, så det synes jeg, du skal. Okay. Du tænker. Kan jeg se. Ikke også? Det er på mig. Jo, godt. Du kommer, det tror jeg på. Jeg er ikke født syg, det kan godt være, at de andre har brug for. Jeg er ikke syg længere. Karl Hans rammer sgu lidt. Er det ikke den gamle sol, der så jeg ikke skal have? Jamen, hvis du ikke kan snakke ordentligt om vores andre, så må du ikke blive stue. Ja, jeg kan da ikke ind på det. Du er da ikke over din skid på. Det kan noget, vi kan finde Så kommer du da den sidste til at snakke. Jamen, det skal vi slet ikke diskutere. Ja, du skal snakke pænt til os. Jeg snakker, som jeg vil snakke. Det finder jeg nok ud af. Det er meget, du stemmer over mig selv. Jeg skal være, I må være. Jeg snakker til folk, som jeg har lyst til. Er det være færdig med? Han er ikke glad, og så får vi det helvede igen. Årets humør, det smitter af på os, men han har lige været hernede, man, i en halv time. Han kunne ikke engang hilse og sige dag til nogen og sådan noget. Han sad bare og hævde sin punkt frem og gav 100 kroner til Elis, og holdt en sygeplejerskens gave.
Og så skred han igen, men efter han lige har givet ordre til, hvordan han var ledes derinde. Se, de står der. De er parat til at tage Emil og snære med bæltet, hvis der er noget værre eller noget. Kom, de får noget ud af det, mand. De tror, de kom Voldmars røv, mand. De tror, de kan det hele, mand. Fordi de er 6-7 stykker, kan du ikke klare. Hvad hedder han? Medicin. Bent han lavede op om morgenen med en kop med en gang kaffe. Skal jeg gå ind og hente det? For at få dagen til at gå. Skal jeg gå ind? Jeg fylder dem så meget med medicin. Nu er sidste gang, jeg spørger. Hvorfor får jeg 450 mg citrus? Jeg diskuterer ikke medicinen med dig. Skal jeg gå ind og hente det i morgen? Du vil ikke have det. Slut. Jeg må klare mig selv, fordi der er jo andre, der klarer det for mig, vel? Jeg får ikke noget støtte nogen steder, vel? Det gør du ikke? Nej. Din mor støtter hun dig ikke? Jo, men hun kan ikke være her hele døgnet rundt med. Nej, men er det ikke meget rart at vide, at der er en eller anden, der støtter dig ude også? Selvfølgelig. Ja. Emil, vil hun hjælpe dig så meget, at hun ligefrem tager stoffer med ind til dig? Nej, det gør hun sgu. Det gør hun ikke? Det gør hun sgu ikke. Nej, okay. Det gør hun sgu ikke. Nej. Og hvordan har du selv masse stoffer i øjeblikket? Jeg har ikke taget noget i 3-4 timer, var jeg ved at sige. 3-4 dage. 3-4 dage? Ja, for vi snakkede om, at det kan jo ikke, de kan ikke acceptere. Jeg bliver nødt til at tage stoffer, når jeg ikke kan komme ud, ikke? Så bliver jeg nødt til at få noget at sove på og sådan noget at slappe af på, ikke? Ja, men du får faktisk stadigvæk noget at slappe af på, ikke? det kan jeg ikke bruge. Det er ikke nok. Og det tager jeg heller ikke. Jamen se, du dels vil gerne have noget, og så tager du det ikke, og så tager du stoffer i stedet for. Og det kan man sige, at det bliver jo lidt en ond cirkel, fordi at du tager noget, som spilder dig op, og så tager du noget, som slår dig ned bagefter, ikke? Det er sådan, du forklarede mig det før, ikke? Noget speed og noget bagefter noget, der heroin, ja. Heroin, ikke? Og du fortalte også, at du havde sprøjt dig herinde i afdelingen. Og alle de der ting, de er jo helt, de kan slet ikke accepteres, Emil, vel? Og der må personale gå ind og prøve at begrænse, ikke? Og det gør vi jo så også, ikke? Ja. Og sidst vi opdagede var i fredags. Ja. Ikke? Og den hash blev konfiskeret som i høj. Ikke? Men vi ser jo ikke alt. Du skal samarbejde omkring de ting, og det vil vi fortsat gerne gøre, med henblik på, at du kan netop få flere friheder og få mulighed for at beskæftige dig med noget, du gerne vil, og også for at have det bedre, ikke? Generelt. Men jeg starter først med at slappe af, for når jeg får min dom. Jeg ved godt, det spiller meget ind i, at der du ryger går jeg nok en par piver has inden der, for at slappe lidt af, ikke? Når jeg ikke kan få nogen berolighed der, så ryger jeg nok lidt piver has. Men det passer ikke, du ikke får beroligende medicin, det gør du, Emil. Ja, men jeg vil ikke have det der... Og du får også noget ekstra, når du skal til afhøring, hvis du har det skidt, ikke? Ja, 5 milligram, det kan jeg sgu ikke mærke skidt af. Det er ikke så godt nu. Det er positivt for heroin eller morfin, hvad du har taget, og benzodiazepiner. Jeg rører slet ikke sådan noget, mand. Det er sgu da løgn, men jeg rører ikke sådan noget, mand. Du kan se her, står det på skrift. Det er da ikke rigtigt. Jeg rører ikke sådan noget, men jeg har rørt sådan noget i over 1,5-2 år, mand. Jeg ved ikke, hvordan det så kan være i... Det ved jeg heller ikke. Det er ligesom nu, siger, der er kokain i urinprøver, mand. Jeg har haft før, mand. Jeg har ikke taget sådan noget 100%, mand. Det er sgu da noget pis, mand. Ja, det ved alle på afdelingen, jeg ikke har taget, mand. Jeg rører slet ikke sådan noget, mand. Det er sgu da laboratorium, der er noget pis med deroppe, mand. Det har der været før, mand. Hvor jeg kommer og siger, at jeg har kokain i urin, og jeg har aldrig taget noget kokain, mand. Sådan. Så blev han sur. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det her spil. Det var noget, jeg fandt på her i morges, sammen med Krono. Jeg har bare lavet nogle flere regler, mens han har været væk. Men man står nede på den linje dernede. Jeg tror ikke, I kan se den. Cirka 5-6 meter eller. Så skal man skyde ned i jorden, og så ramme det her vindue. Ikke de andre, det her vindue. Det er den her strøm, man skal stå bag. Der var 2 point. Den tæller ikke. Vi holder talen. Det vil vi bede dig om at gøre for vores vejen patienter, de medpatienters vejen, og holde talen til alle. Ja, det gør du ikke. Lover du det? Jeg kan prøve. Det er godt. Tak skal du have. Tak skal du have.
Jeff, du har ikke taget din morgenmedicin, det skal du også gøre, ikke? Det vil jeg ikke. Ja. Prøv lige. Så har jeg ikke noget sex lige om en uge. Så kan jeg ikke få den op at stå med andre med. Det er det, jeg gerne vil have. I pisse frustrerede kællinger, mand. Det kommer måske af pik, mand. I kan ikke engang få noget af jeres mænd derhjemme, mand. Så skal man også bolde ham med det her, man skal bolde dem i røven alle sammen, mand. For at styre jeres egen spermazoner, mand. Jeg er fandme kun 24 eller 26, mand. Og jeg er ikke kommet her for at styre jeres spermazoner. Jeg er kommet her for at komme ud herfra og vise den der shit, mand. Jeff, nu er vi tilbage til noget af det, som jeg også nævnte i starten. Du er her nemlig kommet for med tiden forhåbentlig at komme ud herfra. Fuck det, mand. Og noget af det første... Jeg har været her i 5 år nu, du snakker stadig om tid, mand. Ja. Jeg har ikke energi til, kan du ikke se det? Se min mave, mand. 157 kilo. Så det hjælper bare at spotte mig medicin ind i mig. Jeff, noget af det, du i øjeblikket skal samarbejde med, det er at holde dig for stoffer, tage din medicin, deltage... Alle sammen tager stoffer på afdelingen, mand. De lægger speed i vandet og saftevandet. Der sker ikke en skidt af javslag. En anden tog den hobbykniv og skammer 1,5 centimeter ind i kødet bagi. Ved at nyre med sådan en nyre, så... Og sådan en med ringen der, så det meldte de ikke engang. Det må jeg selv melde. Du overdriver situationen voldsomt. Nej, det gør jeg sgu ikke, fordi du kommer ud i kuverdej, man kan ikke lave sådan et snitsår med en bordkniv. Jeg var der den dag. Man kan ikke lave noget med en bordkniv. Du så ikke skid, for du kom ud i Gianni. Du kom ud bag Gianni sammen med Kim. Der var ikke nogen, der hed Gianni på det tidspunkt. Nej, ikke på det, men der han var. Du rådede tingene sammen. Du havde sendt Javslag ned. Du rådede tingene sammen, Jeff. Du er her, fordi du er syg, Jeff. Det er dig, der er syg, dit motherfucking røvhul, mand. Jeff, du skal tage din medicin i dag. Du skal aflevere en urinprøve, så vi kan se, om du er påvirket. Jeg har afleveret en urinprøve i går. Godt. Og så tager du medicinen, og så kan du få udgang i... Jeg vil ikke have den medicin, for fanden. Ved udgang, hvad skal jeg kigge på? De sidder og junker over ved købmanden derovre. Været over i brusen og købe med en flaske Bacardi-rom. Kom hjem igen, sove 6 timer. Stå op og spise aftensmad for medicin igen. Og så går jeg i seng og sover klokken 7-8 stykker, hvor man ikke kan huske, hvad fanden man har lavet, mand. Jeff, det lyder som om, at du i dag er ret trist ved det hele. Og det er klart, ja. Og derfor gælder det jo lige her nu om at finde... For noget, jeg har fået 2 måneder for en gang. Jeff. Når du begynder at snakke om at slå ihjel per telefon, det er klart, så kan vi sgu ikke lukke dig ud, Jeff. Hjemme, det kan vi ikke, det er klart, at det er din kone, der sidder hjemme i min mors lejlighed, mand. Du junker jo selv på arbejde, gør du ikke? Nej, det gør jeg ikke. Det gør du ikke? Jeff, det virker som om, du er mere rodet, og sandsynligvis måske også har taget nogle stoffer, der gør dig mere ukontrolleret nu. Slå så. Kom så. Slå. Ja. Hvorfor skulle jeg slå? Hvorfor fanden hisser du dig sådan om, mand? Er det dit liv? Hvis jeg skal, er dit motherfucking liv? Hvis jeg skal sige noget til dig, så bliver jeg nødt til at råbe højt, ellers kan jeg ikke komme igennem. Du sidder og råber selv. Hvordan med at sætte mine penge, så vise mig noget? Jeff, nu skal du... Hvad fanden er det her? Retfærdighed. Jeff, vi vender tilbage til det, når vi ser, hvordan det går nu, ikke? Jeg håber, jeg kan leve med det. Hvad siger du? Hvem kan leve med det? Ingen. Vi kan forhåbentlig alle sammen leve med det, ikke? Ja, okay. Farvel, Jeff. Ja, så vil jeg gerne på min egen og samtlige andre patienters vegne, så jeg bare sige til Elly, at på bevingende ord, at nu lærer mig afskedet timestreg, og du havde været dygtig sygeplejerske igennem alle årene, med godt og rundt været der til følger. Og ja, og tak så også for de dejlige indsprøjtninger. Man må sige, at du er virkelig færm på fingrene. Og hvad skulle vi dog kunne gøre gengæld, han har sagt. Og ja, jeg er altid kun blevet taget på med bukserne nede, så det kan jeg da kun være glad for. Så, men jeg håber, du må nyde din otium, og så synes jeg, at vi skal udbringe en skål på Moelly. Tak skal du Skål! Hurra! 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 Nå, det er for kødt. Tak skal I have alle sammen. Hvornår så er det
over i 17. Skal vi have så langt til Så er det Emil. Ja. Emil er i starten af aftenvagten psykomotorisk urolig, hyperaktiv, råber pludselig højt op på badeværelset. Forklarer Pers, at han bliver overfaldet af vandlåsen. Virker psykotisk og paranoid. Stofabstinens og spørgsmålstegn. Emil kommer selv lidt senere og beder om at få injektion Cisoronol Agutar, som han mener kan hjælpe ham. Ellers går jeg i spåner i hovedet. Efter telefonisk aftale med vagterne gives engangsordination Cisoronol Agutar 100 mg kl. 16.45. Oplyser efterfølgende, at han havde taget speed flere dage i træk. Oppe hele aftenen, men tydeligt mere afdæmpet. Det var da fint nok. Og i samme moment fortæller han jo så også, at hans mor var på besøg i går, og hun havde hash med til ham. Og hvad med speeden? Spilsæt. Sidder herovre. Du snakker mest med Kirsten, men hun var lige optaget af, og der er noget, jeg bliver nødt til at snakke med dig om. Nå? Ja. Jeg får at vide af personalet, at du har fortalt dem, at din mor har haft hash med til dig. Nej, det har jeg sgu ikke fortalt. Nå, hvor sådan har de det så fra? Det ved jeg sgu ikke. Nå. Ikke at min mor har haft hash med til mig. Nej, det har jeg aldrig sagt. I har sagt, at jeg røg hash ude i besøgslokalet, da min mor var der. Hun tager sgu ikke hash med til mig. Så sagde du, at hun havde hash med til dig, og så smidt du hende ud? Nej, det sagde jeg smidt ud, fordi vi blev uenige om nogle andre ting. Ikke? Jeg smidt sgu ikke ud, når hun har hash med til mig. Hvis hun har hash med til mig, hvad? Det er da godt sige. Det lyder dobbeltmoral, det. Jeg synes jo altså direkte, du sagde til mig, at din mor havde hash med. Sådan opfattede jeg det. Så må du opfatte forkert. Det er rigtig nok, du sagde, at jeg har været på speed, hvor du spurgte, så har jeg været på speed i en uges tid, 14 dage i dag. Og det passer meget godt. Det er rigtig nok, det ved jeg godt. Det nægter jeg ikke, men det andet der med, at hun er til hash med til mig, det har jeg ikke. Det er lidt svært at tage stilling til, men altså i går var du påvirket, havde det dårligt og sagde det til Lone. I dag har du det jo heldigvis noget bedre, men det er et spørgsmål om ikke du har været mere ærlig i går, Emil. Nej, men det har jeg sgu ikke. Jeg siger sgu ikke, at min mor tager hash med ind til mig. Men det ved jeg da ikke. Nej, det kunne jeg sgu aldrig finde på, nej. Når jeg siger spjætte, så siger jeg da heller, når jeg får penge eller hash med ind. Nej, men i går var du påvirket af stoffer, så det siger du måske nogle ting, som du ellers ikke vil sige. Nej, jeg vil sgu godt være, at jeg vil sige, hvad jeg ikke vil sige. Du havde i hvert fald travlt i går. Det gik meget stærkt. Det gjorde det. Gjorde det? Ja, det gjorde det. Og det gjorde det faktisk allerede efter, lige umiddelbart efter besøget af din mor, der begyndte du at ændre dig fra morgendagen til om eftermiddagen. Der ændrede du dig meget på en helt anden måde. Jeg var blevet sur på min mor. Jeg spekulerede på min mor. Hvorfor var du egentlig sur på det? Jeg beder om at låne nogle penge, så kommer de med alle mulige undskyldninger. Hvis man søster om at låne penge, så er der ikke nogen problemer med. Så er der ikke nogen problemer. Nu aner jeg jo ikke, hvad det er for nogle penge, men jeg kan jo ikke lade være at tænke på, hvis det er sådan, at din mor har indtryk af, at du vil låne penge, fordi du selvfølgelig skal betale for alle de stoffer, så kan jeg da godt måske følge hende i, at hun synes, det er mere fornuftigt at låne penge til dine søskende, hvis de skal bruge dem til noget andet. Men det er det ikke. Men hvordan betaler du så alle de stoffer, du får? Det betaler jeg selv. Ud af hvad? Af mine penge? Mine egne penge? Jo, hvad får du pension, Emil? Nej, lommepenge. Der er ikke til meget speed i lommepengene. Det er der altså ikke, Emil. 212. Ja, hvad koster en streg? Der er i hvert fald ikke til så meget, som man er nødt til at have 100 mg Cisoronol Agutar for at komme ned på jorden. Ej. Emil, jeg må konstatere, at det er lidt svært at vide, hvornår at du siger de rigtige ting, og hvornår du siger nogle andre ting. Jeg må konstatere, at du var dårlig, efter din mor var og besøgte dig i går. Det var fordi, vi har set diskuteret derude. Det er fordi, jeg diskuterede, men du virkede også stofpåvirket. Jamen, det var jeg ikke.
Det var jeg ikke. Jeg bliver nødt til at inddrage din mors besøgstilladelse. Jamen, så går jeg helt amok. Ja, men så må du gøre det, fordi det andet der, det kan vi altså ikke. Du skal inddrage min mors besøgstilladelse? Jo, det kan jeg gøre. Hvorfor det? Fordi hvis jeg har mistanke til, at din mor kommer med... Det har hun da ikke. Nej, med stoffer... Så har hun da gjort det alle de andre gange. Jo. Men altså, det er nu, at vi har den stærkeste mistanke. Det skal være sådan, at min mor kan komme og besøge mig, hvis hun vil besøge mig. Nej, det kan hun ikke lige indtil videre. Det kan hun da. Nej, for det bestemmer jeg, at hun ikke kan. Okay. Ja, jeg kommer, du må komme om en uges tid, så må du komme og besøge mig igen. Ja, ham skal jeg nok. Nej, det bliver nok hans tilforstræder, for han kan nok ikke ringe, når han har fået kniv på ryggen. Det får han får en kniv på ryggen. Om det så ikke er mig, jeg har lige ringet en lejesoldat op, så han gør det gerne. Der var ikke has i den smøg der. Det var der sgu ikke. Jamen, jeg har snakket med mine brødre og sådan noget. Det var et narkomo på arealet. De får en 50-100.000 fra lige at sætte en kniv på ryggen på ham. Ja. Vi skal være op i den sorte bog. Ja. Nej. Nej. Ja, okay. Hej. Hej, Harry. Hvordan går det med dig? Du må kun snakke med din mor, Emil. Hold da kæft. Nej, jeg vil Ja. Ja. Du må kun snakke med din mor. Nej, jeg må sgu også snakke med min stefar. Nej, du må kun jo, jeg må da. Du må kun snakke med din mor. Du må da ej, fisk nu af en fisk af med dig. Du må kun snakke med din mor. Ved du hvad, du skal ikke. Nej, der kommer med! Slip dig af for fans. Fisk af med dig, mand. Så af! Ved du hvad, du må kun snakke med din mor. Du må da ej, men også snakke med min stefar, mand. Nej, du må ikke. Du må da så. Det må du altså ikke. Ja, men hvad du må overfalde mig på, mand? Det må du altså bare ikke, når vi siger til dig. 2 sekunder, jeg ringer op senere. Jeg ringer op senere. Ja, slap af. Jeg må godt ringe. Det må du ikke, det er jo godt. Jeg ringer til min stefar, der var hjemme, mand. Ja. Sæt dig ned. Det må du undskylde. Han må komme og besøge mig, så må vi vel også snakke med ham. Det må du ikke. Jo, han må godt komme og besøge mig. Mette, gider du sætte dig ud på gangen? Det ved vi så ikke noget om. Jo, det står i rapporten. Det var siden min mor fik besøgstilladelse. Uden kontrol, så har han også fået lov til at komme med. Men det står der så ikke noget om. Det skal vi så have at vide. Det kan vi så få at vide nu, hvis det hænger sådan sammen, ikke? Men det står der jo derinde. Det sagde Grønløb der også her forleden. Eller Kirsten her forleden. Der. Men det er berettigt ikke til at gå sådan en mokke, Emil. Ja. Det er ikke særlig godt. Nej, men det gør jeg sgu ikke. Det er ikke også, der har bestemt det. Nej, det ved jeg sgu godt. Det undersøger vi. Ja. Og så en anden ting også, så du har også fremsat trusler. Hvad? Du har også fremsat trusler i telefonen. Ja, det er sgu rigtigt. Om at du stikke liv ned. Ja. Det kan vi ikke acceptere. Ja. Skal vi følge stille og roligt efter? Ja. Det gør vi så. Det kan gå til det. Ja, men så går du også selv, og det er nu, Emil. Ikke også? Det der bliver ikke bedre nu. Du må godt gå ned i den anden ende, hvis du ikke siger noget. Det skal jeg ikke. Det kan jeg også sige med sammen. Ja, men altså, jeg kan godt lige stille uden for at vente på. Ja, vi får altså lige med herinde. Skal vi herinde? Vi kan ikke acceptere det. Vi kan simpelthen ikke acceptere, at du tror
tvangsfond. Ja, har de lånet fra jer, ikke? Vi har lige lagt Emil i bælt. Så vil du sende en doktor herned. En doktor. Derfor vi har lige lagt Emil i bælte. Men altså, det er rigtigt nok. Sådan som vi har det stående, så er det kun moren. Emils mor, hun har ringet og sagde, at det var i hvert tilfælde, det var hendes skyld, at hun har givet sin mand rør og sådan noget. Og jeg skal lige hilse ham. Jamen, han sad faktisk under telefonsamtalen. Det var derfor, jeg kaldte på Allan. For han sad og truede med at stikke knive både i os og i Peter Gottlieb. Og det skulle han jo konfronteres med, når han lagde røret. Og derfor ville jeg gerne have, at Allan var der. Jeg ville ikke sidde med det alene. Og så var det så, at han fik stedfaren. Og så sagde jeg, må du ikke tage